Hej. Med Constraint Manager inde i Orcat Capture er det nu blevet utrolig nemt at angive constraints. I den her film vil jeg vise, hvordan det er muligt at migrere et eksisterende design til at bruge Constraint Manageren. I det øjeblik, jeg trykker på Constraint Manager-ikonen inde i Capture, kan jeg få at vide, hvad det er, der skal til for at migrere mit design. Der er tre muligheder. Jeg kan vælge ikke at flytte det over i Constraint Manageren, det vil sige, at jeg bliver ved med at anvende property-egenskaberne på mine komponenter og net. Jeg kan også gøre det fra layout, det vil sige, så er jeg nødt til at lave en back-annotering af mine constraints inden for PCB'et, og endelig kan jeg gøre det for de constraints, som findes inde i diagrammet. Jeg vil klart anbefale, at man migrerer constraints fra PCB-layoutet. Det betyder, at jeg vil være nødt til at lave en ny netliste for mit schematic, hente det ind i PCB'et og derefter køre en back-annotering. Det er en forholdsvis simpel proces. Først identificeres alle mine powernet med voltages, og jeg kan trykke OK til den dialogboks. Den kan genfindes op i SE Analysis under Identify DC Nets. Ellers så går jeg ind og laver en ny netliste af mit PCB. Efter jeg har lavet den her netliste, så vil jeg gå ind i min PCB-editor og importere den pågældende netliste. Så det foregår på ganske traditionel vis. Den viser mig så, hvilke constraints, som den henter ind i mit design. Nu kan jeg så gemme mit PCB, og i det øjeblik, jeg vender tilbage til Capture, så kører jeg en traditionel back-annotering ved at pege på mit PCB-editorboard og beder den om at opdatere mit design og vise min Constraint Difference Report. Nu køres back-annoteringen, det vil sige, at egenskaberne fra min Constraint Manager hentes tilbage ind i min Capture-diagram. Min Constraint Difference Report viser mig alle de ting, der er sket og opdateret ind i Constraint Manageren ind i Capture. For eksempel kan jeg se her under Constraint Sets, hvilke Constraint Sets, der er hentet ind. Under Physical C-Sets kan jeg se, at der er genereret 4 Constraint Sets. Og jeg har mulighed for at se, hvad er det egentlig for nogle parametre, der er sat på de enkelte constraint set. Tilsvarende kan jeg se, at der er nogle X-nets. Jeg kan se min stack up, hvordan den er bygget op. Og endelig, når jeg hopper ind i constraint manageren, så vil jeg kunne finde alle de egenskaber, som der er sat op herinde, så jeg kan se min constraint set og de lag, der er tilknyttet. Under net kan jeg se alle mine netklasser og de ting, der er sat op og defineret over fra PCB-delen. Tilsvarende under spacing og mine spacing constraints. Går jeg hen og ændrer noget eller opretter nogle ting, så jeg kan allerede herinde fra Constraint Manageren, kan jeg hurtigt og nemt oprette en ny netklasse. Under Physical Constraints kan jeg gå ind og oprette en ny constraint set. Kald det 0,15 mm. Hvor jeg kan skrive, at banebredden skal være 0,15 mm. Går jeg nu ned og tilføjer det til min nyoprettede netklasse. Lukker Constraint Manageren. Igen laver en ny netliste. Så kan jeg over på mit PCB importere den her netliste fra mit diagram. Netlisten vil nu blive importeret, og der vil blive lavet en Constraint Difference Report, som fortæller mig, at der er oprettet en fysisk constraint set, der hedder 0,15 mm, og at der er oprettet en netklasse, der hedder A-class, der indeholder de her net, der peger på den her eller på det her constraint set. Så på den måde er det hurtigere nemt og få migreret et eksisterende design over til at anvende Constraint Manageren
Og på den måde får man også mulighed for hurtigt og nemt at se, hvilke ændringer der sker, når man går fra diagram til print eller fra print til diagram. God fornøjelse.